Det vi ser her, det er DNA-replikationen, og det der sker, det er, at DNA-strengen den bliver delt i to, så der ligesom bliver lavet en kopi. Og det første, der sker, det er, at enzymet DNA-helikase, det kommer og åbner DNA'et op. Og det er aldrig hele DNA-strengen, der bliver åbnet. Det bliver et lille stykke, der lige bliver åbnet. Og det næste, der så sker, det er, at DNA-polymerasen kommer og parer de her frie basepar på DNA'et. Og DNA-polymerasen laver simpelthen nye baser, og så danner de her nye DNA-strenge ud fra løse nukleotider. Ja, og det der sker, det er, at der kommer et fjerde enzym, der hedder primer, og det kommer for, at DNA-polymerasen den kan få sat baserne på. Og DNA-polymerasen den kan kun sætte DNA'et sammen i en retning, og det er fra 5N til 3N. Ja. Og det er så det, der sker her, hvor man ser, at DNA'et det ligesom bliver kopieret over fra den anden side af. Det vi så ser her, det er den samlede proces med alle tre enzymer. Her kan vi så se, at DNA-polymerasen den går fra 5N til 3N op i den øverste del af DNA-strengen, hvor at primasen går hen og laver en primer, undskyld, nede i den nederste del af DNA-strengen, yes. Hvorefter så at polymerasen. Jeg tænker altså, at vi tager om. Nej, kan videre plads. Hvor polymerasen så kan gå hen og sige, at den går fra 5N til 3N. Og til allersidst så kommer DNA-likasen, som ligesom limer de her nukleotider sammen. Og på den måde har vi så fået en replikation af DNA'et. Ja, den er bare